har et navn. Jeg hedder Anna. Og jeg hedder Kirsten. Og sammen er vi vinder på. Hvor vi kommer snart ud til jer og skal spille koncert. Vi skal spille en masse musik for jer. Og så skal vi lave musik med jer. Rytmer, toner. Vi skal finde på en masse melodier. Vi skal finde på skrive. Og vi skal finde på historier og bevægelser. Men vi håber, at der kommer lidt flere, end hvad det er her. Ja. Ikke så mange er ude. Men vi glæder os til at møde. Vi ses. Hej hej.